godmorgen og velkommen til en ny dag. Dag 2 i Tyrkiet. Så yes, så godmorgen. Jeg skal også lige ud og se. Fantastisk vejr. Jeg ved ikke, hvis I kan se mig, så det er fantastisk. Så og vi har poolen hernede. Jeg ved ikke, hvor meget jeg så, men yes. I kommer bare ned og tøser, ikke også? Så ses vi. Skal vi lade være at stå, så jeg får det værre her igen? Hey. Så er jeg tilbage, og det er så fantastisk. Så vi skal på et tidspunkt have varme, og ja, jeg ved ikke, om jeg må... Jeg må jo ikke filme derinde, tænker jeg ikke, så jeg filmer, når det er, at vi kommer ud derfra igen. Så... Men på et tidspunkt, så skal jeg lige have varme, og ja, det er så smukt. Så... yes. Selfie! Og ja. Men i hvert fald, så ses vi bare lidt senere, så hej hej! Baby, tror du kender mig, du ved ingenting. Ikke den eneste, der tænder mig. Jeg har flere, end jeg kan bruge, kan du se mig lige nu? Ind og ud af døren var jeg nem at gennemskue. Du ved godt, du ikke kan stoppe mig. Jeg gør det igen og så forfra. Der er ikke noget, du kan gøre for at stoppe mig. Og jeg har ikke noget at sige til mit forsvar. Jeg vil have fri. Tag med drengene til Paris. Der er ikke noget, du kan sige. For jeg gør, hvad jeg vil. Jeg gør, så er jeg tilbage, og det har været fantastisk inden ved, hvor jeg får massage, og men jeg vil i hvert fald sige, at det kan klart anbefales, så i hvert fald så er det rigtig, rigtig rart. Det er kildt ekstremt, men ja, og så blev jeg sådan en lille smule bøsig, fordi at jeg blev meget træt. Men jeg skal i hvert fald have spist nu, så jeg vender tilbage bare lidt senere. Så kan I have det rigtig godt. Vi ses senere. Hej. Yes, så er jeg tilbage, og nu er jeg ude på poolen. Og selvfølgelig, det er så fantastisk vejr. Mine forældre, de har været deroppe et eller andet sted. Og det er så fantastisk vejr, fordi ved poolen er det rigtig dejligt. Og som jeg sagde i starten af bloggen, der havde vi en suite, og det var der, jeg startede. Men i hvert fald så... Hej far! Så var det min far, der kom lige der. Så i hvert fald, så er det rigtig, rigtig dejligt varmt. Så yes! Men i hvert fald, så ses vi bare lidt senere. Fordi det kan være, at jeg skal i vandet her, og det kan mit kamera så ikke holde til. Så det enten skifter jeg over til GoPro, eller så venter jeg bare med at filme til, jeg kommer op igen. Men i hvert fald, så ser jeg bare med lidt senere. Så hej hej. Yes, så er jeg tilbage, og lige nu, så skal jeg lige over til en lille minibar her. Over på den her side, jeg tror det er sådan... lad os se, hvad der så sker. Men i hvert fald, så skal jeg lige over til den her bar herovre og have en vand og noget at drikke til mig selv. Så også når jeg kommer tilbage, så finder jeg på noget meget spændende her. Og ja, men I kan bare se med bloggen. Og hvis I kan lide den her video her, så husk at give det et like. Så ja. Yeah.
skal lige se, hvor den er henad. Men ja, vi fortsætter lige. Lige lidt længere hen, det er lige herhenne, så yes. Og så kan vi bare smage. Der er selvfølgelig godt musik her, og det kommer også med i bloggen. This one beer, one water. Water. Yes, thank you. So, yes. Og når jeg kommer tilbage igen, så så tænker jeg, at så når jeg kommer tilbage igen, så tænker jeg bare lige, at jeg kan også lige vende tilbage, når det er, at jeg kommer derover igen. Fordi at, jeg har to ting, jeg skal løfte, og det er svært med, med det. Men vi ses bare lidt senere, så yes, det er det. Vi ses senere. Hej. Så er jeg tilbage, og yes, jeg har fået en lille øl her. Og ja, det er rart selvfølgelig, og jeg elsker at være på ferie, så men nu skal jeg til at have lidt sol, og ja, så ses vi bare til lidt senere, og ja, men i hvert fald så ses vi bare lidt senere, og ja, vi ses, hej. Hej, og så velkommen tilbage. Vi er lige nede igennem en tunnel, og er så nu lige nede på stranden. Der er rigtig, rigtig, der er rigtig, rigtig meget fedt udstyr, sådan noget fede ting, og go-karts og sådan nogle ting. Så har vi sådan minions. Og yes. Men jeg vender bare tilbage lidt senere, når når der er et eller andet spændende, så vi ses. Hej. Så er jeg tilbage, og nå, det har været noget tid siden, at jeg har opdateret sidst. I har været ude og få noget sol og sådan nogle ting, og gået nogle ture og sådan noget, så der har jeg ikke lige blogget. For det meste så vil jeg sige, at ja, nu skal vi snart til frisør, eller det skal, ja, mig og min far, vi skal snart til frisør. Jeg skal både klippes og farves, og man skal stusses i skægget her. Så ja, men i hvert fald så ses vi bare lidt senere til, til noget federe hår måske. Jeg skal også have lidt farve i, så ses vi bare senere. Så hej, hej. Yes, så er jeg tilbage, og lige nu er jeg inde med frisøren. Og lige blive klippet. Og det er sådan ligesom sidst, jeg var i Tyrkiet. Der blev jeg klippet simpelthen lidt kort i siden. Og selvfølgelig, og så skal jeg farve sporen. Lige nu, så lige nu, der bruger jeg til en lignende barbermaskine-agtigt, hvor jeg klipper, og ja, jeg ved ikke, om man også vil sige noget, men jeg vil så også gøre bare det her. Så, men i hvert fald så bliver jeg klippet, og jeg vender tilbage, når det er, at jeg er færdig med at blive klippet. Men jeg kan prøve at se, om jeg kan få ham til at sige en ting til kameraet.
Vil du sige noget til kameraet? Hej, hallo. Yes. Så yes, men vi ses. Hej. Yes, så er jeg tilbage. Og som sagt, så har jeg fået nyt hår. Fået farvet. Og ja, yeah. Mens jeg blev farvet og det, så røg lyset. Og ja. Yeah. Men i hvert fald så tænker jeg bare, at jeg vender tilbage lidt senere. Så yes. Hej. Yes, så er jeg tilbage. Og jeg har lige købt nogle lækre solbriller. Og så skal jeg snart ind og se om jeg kan købe nogle fidget spinner. Fordi det kunne være virkelig godt. Og så et eller andet. Men i hvert fald så tænker jeg at give, at vi kigger lidt rundt. Og så ja. Og så kan vi se om vi kan finde nogle fidget spinner. Så men lige nu så tager jeg lige de her super af, så men yes, men jeg tror bare lige, at vi siger ja, tak, og vi ses lige lidt senere, så hej. Så er jeg tilbage efter noget tid. Der er ikke gået noget, der er gået lidt lang tid, siden jeg opdaterede første gang, og sidste gang, kan man sige. Så nu vil jeg slutte bloggen af her for i dag. Jeg håber, I nyder at se med. Og jeg har faktisk også købt nogle fidget spinner. Og yes, så vil jeg bare slutte bloggen af med at sige, at jeg håber, I nyder at se med. Husk at se med i morgen. Der sker noget spændende. Og ja, der går folk i billedet her. Husk at se med i morgen. Der kommer noget spændende. Ikke også, Markus? Ja. Og i hvert fald, så hvis I nød videoen eller bloggen, så giv det et like. Skriv nedenunder. Og så husk at følge mine sociale medier, som jeg også linker nede i beskrivelsen. Husk at følge Mille Mia, som jeg også linker nede i beskrivelsen. Og så må I have det rigtig godt, til vi ses i morgen. I hvert fald, kan du sige farvel. Farvel, og tak for, at I har set den her video. Yes, hej. Hej.